skuespillerkarriere. Skal vi bare læne i Victor og medierne og for sig og så videre. Triste tider. Det hang sammen med en skuespillerkarriere. Den gik ikke som planlagt. Så lidt jeg stayede i Gamma 1000. Vent lidt. Fedt. Jeg synes, det er rigtig fedt. Jeg har det problem, jeg synes, jeg var sej. Mange gange skal godt være overvejelse, så kommer jeg tilbage. Jeg swag. Jeg er stadig fed. Giv mig rigtigt. Den her, den er fra 4-tallet i budgetklubben. Den her, der siger... What? Dit band? Stop det, det er mit band. Nej, det er mit band. Det her, det er nogens band. Så blev der enige om, det var mit band. Prøv at I skal med Stop. Så spiller vi det her en sidste gang, og så gider jeg ikke det mere. Altså en sidste sang, eller hvad? Ja, og så gider jeg ikke det mere, det siger jeg. Fint nok, jeg har lige lidt John Letts at falde tilbage på, så det behøver jeg ikke. Fint. Godt så. Og vi har nogle musikalske problemer. Okay, vi er her nu. August 2007 for fanden. Første dag i folkeskolen og første gang vi mødte hinanden. Det var 10 år på Tallerup. Vi hang altid ud sammen, tiden gik så stærkt. Jo, det var fuldt og fucking gammel. Vi havde alle mulige fede fag for bedst i frikvarteret, legede viking leg. Og så tænker fra vores liv. Tog på skole og rejste, det var noget, der godt for fællesskabet. Navnet og natten, alle synes jo, vi fælde. Nu er tiden gået. Fuck, hvor var det fedt. Kun minder dig tilbage. Fuck, hvor var det fedt. Den sødeste tid. Fuck, hvor var det fedt. Fuck, det var så fedt. Jeg så fucking højt, og drøg fra skole. Vi styrede for hårdt, men det var big time. Så rystede mig til den her. Hvad fanden skal jeg sige? Det var så fedt at være der. Jeg kunne skabe, vi lavede altid. Klimakartoffer er der. Og vi havde faner helt natur til ud. Det var rigtig fedt som bladet. Og en masse andet skidt. Når vi havde ud med sammenspil, så hyggede vi max. Til jeg kan, wow tak. Og stadig spillede sax. Og når vi spillede fodbold, der blev følelserne løs. Victor blev ret ud af kamp, men han er også bøs. Nu er tiden gået. Fuck, hvor var det fedt. Kun minder dig tilbage.
Fuck, hvor var det fedt. Den sødeste tid. Fuck, hvor var det fedt. Fuck, hvor var det var så fedt. Det er så fucking højt, det gør jeg fra skole. Det styrer mig højt, det var fint sådan. Så husk din røv, det var så fedt. Det er så fucking højt, det gør jeg fra skole. Det styrer mig højt, det var fint sådan. Så husk din røv til den her. Og pludselig kom dagen, hvor vi skulle sige vel. Alle stod og klar, selv lærerne var med. Folk kunne veksle til på ord, så vi kunne snakke selv. Vi skal holde for bedst til lige i al evighed. For hvor var det så fedt. Det er så mange har, det gør et godt skole. Det styrer mig hårdt, det var fint tegn. Så resten af det var så fedt. Det er så mange har, det gør et godt skole. Det styrer mig hårdt, det var fint tegn. Så resten af det her. Tak for 10 år.